Vi har nu Ole Terkelsen med os, og han er kommet i dag for at tale om Martinus og Martinus' syn på bøn og meditation. Og velkommen til dig, Ole. Tak skal du have. Giv mig lige et rids på, hvem Martinus var. Ja, Martinus blev født i Sindal i Nordjylland i 1890. Han døde i 1981, 90 år gammel. Og han har skrevet et stort bogværk. Hans hovedværk hedder Livets Bog i 7 tykke bind, og det er i alt 3.000 sider. Og i 1932 udgav han det første bind, og i 1960 var han færdig med 7. bind af Livets Bog. Det er hans hovedværk, men så har han yderligere skrevet 7.000 sider, så det er et meget omfattende og meget komplekst værk på i alt 10.000 sider. Det må jeg godt nok sige. Ja. Og der har han sådan fortalt om en masse forskellige ting. Han forklarer, hvordan livet er konstrueret, og hvordan livet fungerer. Og han løser sådan set livsmysteriet. Hvad er liv for noget, og hvordan fungerer det? Ja. Og det kan jo være rart nok, når vi nogle gange famler i blinde, og kender lidt af spillereglerne for at være et levende væsen. For kender vi reglerne, har vi et bedre chancer for bevidst at skabe en lykkelig skæbne. Klart, klart. Men lad os så tale om Martinus' syn på bøn og meditation. Har han nogle særlige holdninger til de her ting? Ja, han mener, at det er en stor gave, vi har. Der findes fantastiske muligheder i det. For nogen lyder det naivt med bøn. Og for mig har det hjulpet, at Martinus har lavet sådan en slags kosmisk gudsdefinition. Og det er så det, at Gud er ikke bare en gammel mand, der sidder oppe i skyerne med langt skæg. Okay. Kosmisk set, så er Gud hele kosmos, hele universet. Altså, Gud er alt, hvad der eksisterer, og alt, hvad der eksisterer, er Gud. Og hvert enkelt levende menneske, hvert enkelt levende væsen er en celle i guddommens organisme. Og vi har jo en bevidsthed, som er elektrisk og magnetisk natur, og overlapper det hele, så universet er det eneste stort elektrisk magnetisk felt. Og derfor har hver enkelt væsen kontakt med helhedsvæsenet, med alvæsenet. Okay. Og livet fungerer meget bedre, hvis man er bevidst i, at man lever i en helhed. For det, livet går ud på, det er, at man selv vekselvirker med det omgivende univers. Ikke? Ja, klar, og det er jo et fantastisk skridt fremad at vide, hvordan spillereglerne er for at vekselvirke med helheden. At man ikke bare stiger sig blind på det enkelte menneske eller små situationer, men at man får et mere kosmisk forhold, et mere overgribende forhold til alt, hvad der eksisterer. Men hvordan bruger man så bøn i hverdagen? Ja, Martinus har skrevet en lille bog, som hedder Bøndens Mysterium. Og der skriver Martinus om bøndens regler, og der forklarer han, hvilke bønder, der kan opfyldes, og hvilke bønder, der ikke kan opfyldes. Og han er faktisk inde på, at hvis man lærer at bede på den rigtige måde, så kan man aldrig blive skuffet. Og han siger også, at engang vil det blive et fag i skolen, at lære børnene at ønske rigtigt. Så vil man også ud foran synes, at man kunne få at vide, hvilke ønsker, der fungerer og ikke fungerer, fordi bøn er jo faktisk det samme som ønsker. Ja. Martinus fik nogle gange mennesker, der havde store problemer på besøg, og så skulle han prøve at hjælpe dem. Og så spurgte han altid, om de bad. Nej, det gjorde de ikke. Nej, det var helt ud i luften, og det kendte de ikke til. Ja, men siger Martinus, at bønnen virker, også selvom man ikke tror på Gud. Bare prøv. Og det han så ligesom, selvom det var en hårdkogt materialist, ikke sandt, så det, man egentlig skal bringe vedkommende til, det er jo faktisk at have et inderligt ønske om at få hjælp med problemet. Ja. Og det er jo faktisk også, at bøn virker et ønske at komme ud af et problem. Ja. Og det er altså, det skal også komme fra en selv, man virkelig stærkt ønsker at komme ud af problemet. Og der mener Martinus, man har fantastiske muligheder for at få løst mange problematiske situationer ved at bruge bønnen. Okay. Og jeg ved også i Anonyme Alkoholikers program, at et af punkterne er, at man skal appellere til en højere magt om hjælp. Ja. Det er netop for at undgå det her Guds begreb, og så gør man det lidt mere neutralt. Men det er det der er humlen i det, at man skal faktisk appellere til helheden om hjælp, for at ens samspil med helheden kan blive bedre. Og der ligger noget meget magisk. Og Martinus siger, jeg forstår næsten ikke, at mennesker tør være til uden at bede. Der ligger en sådan beskyttelse i det, og en sådan kraft og sådan energikilde. Ja. Men hvordan kan man så for eksempel bruge det? Nu bliver vi konkrete i sin i måde at opdrage på, for eksempel. Ja, der kan man jo på den ene side, så kan man jo faktisk bede om at få ro i sin bevidsthed. Skal man opdrage børn? Det er ikke godt at slå dem. Men det er heller ikke godt at blive vred, og det er heller ikke godt at råbe højt. Nej. Og nogle gange siger man, hvis du bliver ved med det, så bliver jeg vred. Der kunne man bede om at få ro i sin bevidsthed. Man kan også bare bede, give mig ro i min bevidsthed. Altså virkelig appellere til en højere magt om, send mig lidt ro i min bevidsthed. Og det vil gøre, at så kan man agere på en anden måde. Yes. Og så kan man også bede om en løsning, som er den bedste for mig og for barnet, men også at det bliver godt for barnet, og det bliver godt for mig selv, og det bliver godt for helheden. Og det vil også gøre, at man kan få andre idéer, og det kan også komme en helt anden stemning. Jeg skal lige nævne, Martinus havde en lynbøn, hvis nu det var optræk til ballade. Så havde han 3 små ord på 3 bogstaver. Ja. Vær hos mig. Vær hos mig. Vær hos mig.
Og så kommer der en helt anden atmosfære, og folk vil også kunne selv lave eksperimenter med det, ja. Hvis det er ved at være optræk til ballade. Mm. Hvis man kan nå at bede en bøn, så vil man opleve gang på gang, at det løser sig. Og det er så netop, fordi det kommer alligevel en anden bølgelængde, en anden vibration. Ja. Og det er også det med de der opdragelsessituationer, ægteskabsdrama og så videre. Mm. Man skal jo også bede for den anden, mm-hmm. og bede om det bliver den bedste situation. Og det er jo særlig magisk, mener Martinus, hvis man beder om, at det kommer den bedste løsning, også uanset om det er bekvemt eller behageligt. Man vil helst have de mest bekvemme og behagelige løsninger for sig selv. Sådan er det gerne, ja. Men det er sådan lidt mere egoistisk. Man skal jo kigge på hele systemet. Ja. For ens relation til hele systemet bliver meget bedre, hvis man ønsker at gavne systemet. Klart. Selvfølgelig gør det. Selvfølgelig gør det. Og det men hvad er så forskellen på bøn og så meditation? Meditation er vel brugt inden for det kristne som sådan noget fordybelse til eftertanke, ikke sandt? Mm-hmm. Og derfor bruger Martinus faktisk også ordet meditation, men han siger så, det kunne være godt at meditere på fadervor. Der beder man om at få sit daglige brød og få det godt på alle mulige områder, men det er altid formuleret kollektivt. Giv os i dag det daglige brød. Ja. Så beder man også for andre, og så beder man også for helheden. Og det mener han, det er et godt meditationsobjekt. Yes. Og i sit første stadium, så beder man dyrets angstrig, menneskets angstrig. Det er en ønskeliste. Jeg beder om at vinde i lotto, jeg beder om at få guldmedalje. Men i næste trin, siger Martinus, så kan man bede om at få kraft og styrke og energi til at tage sin skæbne og til at løse problemerne. Og så på tredje trin og højere trin, mm-hmm. så er man så meget indstillet på, at man beder om at få den bedste løsning, den mest kærlige løsning, mm-hmm. og så selv begået min behagelighed eller bekvemmelighed. Ja, ja. Jamen så er man jo indstillet på, at det, der er bedst for helheden, skal ske, og så får man en umådelig støtte fra helheden. Og der kan man jo altså også sige, men altså, så får man også en støtte fra universet eller fra guddommen. Ja, ja. Altså, man får. Men det, der er formålet med hele den her, det er jo faktisk, at man skal få et venskabeligt forhold til Gud. Mm-hmm. Et venskabeligt forhold til livet. Og det er det, der er bøndens mysterium, at man faktisk bliver glad for livet. Ja. I stedet siger Martinus, ifølge referat, at han har sagt, jeg elsker Gud så inderligt, ikke? Jo. Og dermed mente Martinus også, at jeg elsker livet så inderligt. Mm-hmm. Nogle gange laver jeg pjat, men når jeg vågner om morgenen, så siger jeg, Ole, vågn op, en ny dag truer. Man er bange for det, og man frygter, at man skal blive fyret, og der skal blive krig. Ja, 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 ja. Tænk, hvis man kunne sige, jeg elsker livet så inderligt. Jeg elsker Gud så inderligt. Ja. Jeg elsker universet så inderligt. Klar, klar. Og det kommer man til ved at benytte bønnen. Er der et menneske, man ikke kender, hvordan man bliver bekendt, så må man samtale. Jo mere man samtaler, jo mere lærer man hinanden at kende. Ja. Og derfor er det så altså en lang træningsproces. Martinus siger også, hvis man bliver god til at spille et musikinstrument, spille klaver, ja. Så må man træne og øve og træne og øve. Selvfølgelig, selvfølgelig. Og derfor må man faktisk altså også træne og øve bønnen. Og som sagt, det virker, også selvom man ikke tror på det. Og derfor er det faktisk, vil jeg sige, et forskningsobjekt at bruge bønnen. Og bønnen har sine regler og så videre. Ikke? Mm-hmm. Derfor kan man ikke overbevise andre om, at man skal bede. Nej. Og slet ikke, hvis man er meget materialistisk eller ateistisk. Men man kommer jo også selv der i store skæbnemæssige konflikter og problemer. Ja. Og så kunne man prøve, og man kan prøve i forskellige situationer. Og ja. Det har jo så en vældig kraft. Jeg ved ikke, om du selv har erfaringer med bønden. Jo, men det, personligt så har jeg rigtig store erfaringer med. Og jeg har testet mig frem til det. Du ved, sådan, ja. Nu prøver jeg at bede om noget og forsøge at føle. Altså i stedet for bare at lægge et besked på telefonsvaren op i himlen, så forsøge at få det til at blive en form for samtale. Det, ja. det er fantastisk, når man når det her til i sin træning. Ja. Og det har det gjort for mig, at man kan have en samtale og få svar og retur og vide, hvad man skal gøre i forskellige situationer. Ja. Jeg synes, det er et fantastisk redskab, og jeg elsker det. Jamen, det synes jeg også lyder helt kosmisk, ikke mm-hmm. sandt, at man har den indstilling. Ja, det er super, super godt. Vores tid den er ved at være gået, men giv mig lige, som du ser, de allerbedste grunde til, hvorfor man skal bede. Ja, altså, for det første, det er en enorm energi- og kraftkilde. Mm-hmm. Og man kan faktisk gå igennem store kriser og konflikter og sygdomme og vanskelige livssituationer. Man kan få kraft og styrke til at gå igennem det. Ja. Og det er jo så altså heller ikke spild, fordi man gør nogle erfaringer, som giver mere medfølelse og medlidenhed. Og Martinus mener også, altså, at der ligger en enorm beskyttelse i det. Man kan bede om beskyttelse for ikke at komme ud i sådan dumheder. Ja. Så han siger jo, som sagt, jeg forstår ikke mennesker, der tør være til uden at bede. Nej. Og hvis man så indstiller sig på Gud eller på helheden, så er det jo altså det store ord. Man kan lære at gå igennem verden uden frygt og angst ved at sige, Fader, ske ikke min, men din vilje. Man ønsker, at det
der er bedst for helheden, det er også måske for helheden. Yes. Og det giver en enorm kraft og styrke, og det giver ro og fred. Mm. Og til sidst fører det jo frem til, at man får kosmisk bevidsthed, hvor man får lov til at opleve Guds bevidsthed, og man får lov til at opleve alle levende væseners bevidsthed, smelter sammen til én bevidsthed, og det er Guds bevidsthed. Og der er altså en vej at gå. Ja. Og det bliver så også at lære at blive ven med livet og blive ven med Gud. Så vender man sig mere og mere til at opfatte Guds bevidsthed. Det er også en slags kontinuerlig udvikling mod kosmisk bevidsthed. Der er jeg ikke helt noget til endnu, men jeg er på min udviklingsvej. Det er vi alle sammen. Det er vi. Men det var rigtig, rigtig spændende lige at høre om bøndens kraft og bøndens magt. Det var rigtig spændende. Tak fordi du kom. Tak fordi I måtte komme.